bygge bunden, og det gik sådan set udmærket. Vi byggede den i 3x3, og så med et indhegn i bunden herovre, hvor der blev udkøbet. Og så efter det, så begyndte vi at bygge muren af gasbeton op i en højde af 90 cm. Og det var sjovt for mig. Og efter det så byggede vi væggene af lægter i 245 høj, så det passede med tagets højde, eller sådan. Og efter det, samtidig faktisk, så var vores smed, jeg tog smedholdet, de var så over og lave bordplader og en vask i metal, fordi de ville gerne have så meget metal som muligt, så vi lavede også bordpladen i metal, og de kunne faktisk meget godt komplet til sidst. Og så fik vi sat væggene op, eller skelettet til væggene op, og så